Det her med, at vores hund den springer op efter os, altså springer op af os, det kender vi også godt. Der findes mange løsninger. Der står rigtig mange løsninger på nettet, når du søger og googler og alle de her ting. Det er ikke det, du skal gøre, men du kan finde løsninger på nettet, hvor at... du skal bare give den en knæ i brystkassen. Du skal bare vende ryggen til. Du skal bare skubbe den ned. Så bare hive den i snoren ned. Altså, du ved. Du skal bare sige ned. Du skal bare nej, blive sur. Prøv at høre. Nu skal vi lige blive enige om, hvorfor er det, at hunden den hopper op. Så skal jeg fortælle jer løsningen bagefter. Eller vise den. Jeg vil faktisk vise den med ham herhenne, hvis jeg kan få ham til at springe op af mig. Fordi han ved godt, at han ikke må, men han kan faktisk godt, hvis jeg beder ham om det. Den springer op af én eneste årsag. Prøv lige at tænke tilbage til, har du nogensinde set en valp komme hen til en anden voksen hund? Og hvad er det så, den gør? Den lægger sig ned sådan her, og så og siger, hey, jeg er en valp, og så prøver den at slikke op på mundvigen af den her voksne hund. Prøv at høre. Det ligger genetisk. Det er ikke noget, de har lært. Det er noget, de er programmeret til. Hunden er simpelthen programmeret til det. At det er sådan, den skal gøre, når den hilser på hinanden og siger, hey, jeg er glad for at se dig. Hey, de giver en i hånd, kan man sige. Helt simpelt. Så de vil gerne op og slippe dig i mundvigen og sige, hvor er det godt. Og det er jo, så de små valpe, de står heroppe på knæet, og de store hunde, de står heroppe, og så står de, en helt stor hund står med fødderne der, så får du en hel masse slik i hovedet, fordi den er glad for at se dig. Og det vi så gør, det er, bliver vi sure og alt muligt andet, fordi vi ønsker det ikke. Og vi står lige med en pæne tøj, og vi skal i byen, hvad ved jeg. Skal du se her. Ishi, kom dreng. Man kan også bare gøre noget andet. Man kan egentlig bare ignorere det. Og siger, jamen, så hopper hunden jo op, så lærer den jo ikke af det. Jo, det skal jeg love dig, den gør. Skal du se her, fordi den gør kun ting, der kan betale sig. En hund gør kun ting, der kan betale sig. Hej dreng. Skal vi se, om vi kan få ham til det. Ishi. Kom. Han ved godt, at han ikke må. Kom. Kom. Han ved jo godt, at det må han ikke. Jeg prøver lige at invitere ved at gå lidt ned, sådan der. Det jeg gør nu, det er, at jeg ignorerer ham. Og ignorerer gør jeg ved, det her, værsgo. Jeg kigger ikke på ham, jeg ser ikke på ham, jeg siger ikke noget til ham, og jeg rører ikke ved ham. Han kan jo ikke blive stående her i 8 timer, vel? Han skal jo sove. Så han går jo ned, og så belønner jeg ham for egentlig at gå ned. Og det er simpelthen den mest simple måde at lære sin hund at holde op med at hoppe op. I kunne godt se, at jeg havde lidt svært ved at få ham til at gøre det. Fordi han godt ved, at det gør vi ikke. Men nu var det bare en træningsøje med, og når vi klapper, så skal han gå derhen. Det ved han i alle mulige andre sammenhæng. Ikke? Men det er altså sådan. Vi ignorerer det. Vi ignorerer det simpelthen i hjælp. Vi er ligeglade. Og det vil sige, vi rører ikke ved hunden. Vi siger ikke noget til hunden. Og vi kigger ikke på hunden. Og så stopper den. Så stopper den med den adfærd. Det vil sige, den hopper ned. Den, får ikke, den kommer ikke op til din mundvige. Den får ikke det ud af, den gerne vil have. Så den sætter sig ned, eller går ned igen, bang, så giver den selvfølgelig bare en godbid. Altså, for ikke at gøre det. Og så senere kan vi jo gøre det stærkt, og det kan du gøre inde på vores VIP Academy med de 6 øvelser om, hvordan at hunden, det kan betale sig. Du ved, at hunden den kommer hen og er hos os, og enten står eller sidder, lige laver en target, sådan der, at det her, det er altså sådan, jeg gider være sammen med dig, skat. Det er sådan, at jeg ønsker, det skal være. Sådan at det er, at du skal ikke springe op, og du skal slet ikke springe op af dig selv, fordi det, vi ønsker det ikke. Men så skal du altså sige til hunden, at prøv at høre, vi er gode venner, skat. Ej, hvor er det godt. Fordi det er det, den ønsker. Den ønsker egentlig bare at give hånd og sige, jeg er glad. Så det er bare det. Så helt simpelt, men du kan gå ind og se alle tingene inde på vores VIP Academy. Du kan følge Windy i 2 år, du kan følge Sandy, som vi også har lavet, 2 valpe. Og du kan følge alle de hunde, som jeg egentlig også har trænet, som der ligger derinde, hvor jeg viser de her 6 øvelser, og hvor jeg viser alle mulige andre ting, altså på hunden, som er helt spejlblanke, altså fra starten af. Hvordan kommer vi i gang med det? Altså, så du har en kinamands chance for at starte helt forfra og sige, hvordan får jeg min hund til at lade være at hoppe op? Eller hvordan får den til at gå pænt, og alle de her ting. Og hvordan får jeg en rolig hund? Fordi husk, vi arbejder med ro på, ligesom det her. Vi arbejder med, det kan betale sig at være rolig. Det er det, det handler om. Vi skal bare være klare og tydelige med vores signaler, og det behøver ikke at blive så skidesur og evig altid. Det handler bare om, at vi skal forstå, hvad det er, at hunden prøver at signalere til dig, eller prøver at fortælle dig. Så det er sådan, vi gør det.